Så er den halv 10. Jeg ligger ved at falde i søvn, men det kan jeg godt forstå. Jeg har været vågen siden klokken halv 1 i nat, sådan cirka. Så må jeg holde mig vågen. Jeg har vågnet et fly mere. Man skal lige tænke på, hvad jeg skal gøre med det her. Men ham der, El Sky, den har altså 150. Og sådan nogle gamle nogen. Jeg har ikke engang 20 endnu. Jeg har ikke 20 og sådan nogle store airliner her. Så jeg tror, det er største chance ved at tjene penge, det er at flyve indenrigs. Altså Indien er jo et kæmpe land, men der er kun 5 store byer. Så det den her kan flyve til level 10. Lad os lige smide en kabine på. Til Delhi. Nej, han har 150. De der 30 år gammel skrammelfly. Ham der elsker dig. Lad os lige flytte den her. Men der kommer jo nye fly. Nu er der lige pludselig tre store airliner her. Så jeg mangler en af de her to flyplaner ens. Men det er to forskellige. Den ene er en light og den ene medium. Men de har samme altansæder. Så de ligger bare i en anden rækkefølge. Så lige se om der er nogle forskel. Den ene tjener mere end den anden eller sådan noget. Den her light tjener mere en medium. Så jeg mangler den der Bengaluru. Delhi. Det er sådan level 9. Så jeg lige lægge mig ned og lave. Den der, jeg synes også, at jeg lige skal flyve en tur til Mumbai. Det her er den eneste, der kan flyve level 10. De der Embraer 100 og... De der Embraer 150 kan ikke flyve til Mumbai. Ham der, El Sky, der er garanteret 30-40 fly. Han er garanteret 50 fly, der ligger og flyver imellem. Men det er det, man bruger nu til at lave nogle penge til at starte med udenrigsflyvninger. Så det skal jeg, burde jeg også komme i gang med nu og lease mig, så lease nogle ordentlige, få leaset nogle ordentlige fly. Som nogle store Dreamliner eller sådan noget. Der var vist noget 10.59. Opfryser, fordi der er koldt, så er nærmest kun 12 grader ude foran og sådan noget. Der er blevet iskoldt derude. Men sådan er det, eller enten er det 30 grader med stue eller koldt. Lige nu er det koldt. Så er det sådan en Bengaluru. Så skal jeg smide en Mumbai ind. Det er 2 level 10. Så de der Embraer der, de kan ikke flyve. Delhi Mumbai kan de ikke flyve.
For at se, det er også ved at lukke stille og roligt nu. Man kan ikke gøre det der. Man kan ikke lave de der flight plan med helt grønne på. Det kan man så lige lidt nu. Så lad os lige lave en mere. Så jeg har mange fly nu, der flyver rundt i en. Dem skal også have løst. De der fucker 100, jeg har der mange meget høje priser. Skal skifte de der fucker 100 ud med nogle Embraer. Hvor, der var en 59. Så det kommer til at koste en masse millioner. Det kan koste en million stykker der. Lad os lige lave den der. Så når man skulle til at begynde at lave en afgang ad gangen, så kommer det til at tage flere timer, ligesom jeg gjorde før. Jeg skal sidde og bruge flere timer og lave en flyplan, fordi så skal man tage en afgang ad gangen. Så hop derop. El Sky, han er gang i noget indrigsflyvning fra Mumbai. Plus, der er også en landing. Så jeg har så travlt de sidste 14 dage med at opbygge det her. Jeg ikke sådan har tid til at studere, hvor mange andre, der flyver i Indien. Der er 6-7 stykker. Så om det er svært at starte noget op i Indien nu, når man har haft sådan en som ham dem, El Sky, og så er der også mig. Jeg har også mange fly nu. Jeg har også 100 snart. Så det bliver ikke så sjovt at starte op noget. Det bliver lidt svært. Når der er sådan en som ham og mig. Så rykker lige tid. Så som dagen i går bliver der lukket i deler med afgangene. Så kan man altså ikke gøre det der. Jeg ved ikke, om vi skal flytte rundt mere. Så bare prøve at flytte den her. Så det er måske en flyplan, jeg skal beholde i mange år. Må vente, så har nogle flere penge, så lease ordentligt fly, som Dreamliner, lige den lease noget, der er moderne, under 5 år gammel, som de andre også brugt. Så man kan ikke bare lease nogle gamle skrammefly, og man kan ikke bare lease nogle gamle, store, 30-årige skrammefly, flyve Delhi, London og sådan nogle steder. Det kan man. Serveren er helt splinterny. Så skal vi tage en Delhi i Mumbai igen om aftenen. Fordi det er også godt bare nogen, der bare står og laver lidt penge. Men altså nu er jeg ikke sikker, at den laver penge den her.
Det er ikke sikkert, det giver sandt meget overskud. Det er det, som vi skulle prøve at finde ud af. Er det hvad, prisen skal hæves 10% eller sådan noget? Der er på lidt, vi lige gør det her. Jeg skal lige koncentrere mig, fordi jeg ikke sover så meget. Jeg lige koncentrere mig lige, hvor jeg skal klikke. Du ser, der er helt lukket der. Så det kan godt være, at der er flere passagerer hent imellem Delle Mombar. Man kan simpelthen ikke komme til at sætte fly ind, for du ser alt der lukket der. Den grund af sådan en. Ham der, El Sky, han har garanteret 500 afgange. Han har garanteret 50 fly, der ligger og flyver frem og tilbage der. Der var en der. Aktiverer så rødt, så den står på 133 der. Så skal man til at rykke dem sammen. Det er ikke sikkert, man kan det, på grund af nu, der er gået for lang tid. Så prøv at rykke den sammen der. Så rykker den videre ned. Så hvis det laver penge, så er det jo godt nok. Men altså, det gjorde man i gamle dage. Man rykkede de afgange så tæt sammen som muligt for at få så meget tid til at reparere flyet. Når jeg får den der vedligeholdelsesprocent på den så højt op som muligt, så rykker man den sammen sådan her. Der skal jeg mærke, at den er skrumpet der. Det er simpelthen, jeg har glemt at tage tiden dag der. Så den er også fint nok. Det er nærmest umuligt. Serveren er et år gammel, så det, man kan lave sådan en flyplan. Så nemt, det er nærmest et mirakel. Så det der giver det også god mening at blive ved med at udvide. Fordi det bliver, man kan ikke gøre det her normalt
på sådan nogle gamle server, fordi der er de der særlinge med de der monsterfirma. Der er sådan nogle særlinge og autisttyper, der spiller sådan nogle spil her. Nå, vi kan ikke flytte den, lad os lige hoppe ud. Så der kommer tre nye her. Så de begynder så at lave opbrændt flyvninger, så kan man, jeg kan først se, hvor mange penge de giver. Og er minus 25.000. Daily tjener er minus 25.000. Vi kan prøve at se, om vi har sådan en daily tjener. Men Boeing 7. Der har vi der. Minus 22.000. Så den tager os, den tager 178 billetten. Så det er sådan nogle ting, der også der begynder at købe helt vildt den. Fordi jeg har så ikke væk kigget nu. Det er så 178 tab. Den der Boeing 737. Den tager også 178. Så der er jo samme, som lige sidder med. Så den er minus 3.000 mere. Så der er noget, der tyder på, at det er et dyre fly. Så lad os lige lade være med at lige se masse af dem. Det er noget, der tyder på, at det er sådan en, der har høje omkostninger. Så det er jo ikke. Der er også flere, der bruger de der streg 800. Og den her så. Så er den også mindre sæder, den er 180 sæder. Den er 180, og den er 189. Så der er både flere sæder. Den er 9 mere sæder, plus den er billigere. Billigere drift på ruten, den er også nyere, den er jo så. Så hvad det tror jeg ikke vi skal. Jeg tror ikke vi skal begynde at bestille helt vildt en af dem. Så det kan godt være at vi skulle lige kigge igen der. Ja, der flyver så Daily Mumbai en gang. Og der flyver så Chennai. Som den medium, den light. Så går vi skulle gøre noget andet med mangler så Bangalore på den der, det er så godt nok. Hvad er det? Det var dog mærkeligt, synes der manglede en hel dag. Simpelthen fordi det var forkert. Nej, den flyver der. Bangalore, det går, at vi lige skulle slette det der. Og så lige prøve at sætte den på Dubai måske. Slette de der Mumbai. Ja, ikke alle sammen. Jeg prøver lige at give den en tur til Dubai også. Så
Nu har jeg ikke prøvet at give den en Bangkok, men er på gammel, så det der tryk på bro. Der er mange andre moderne fly. Mangler arrival slots. Så det er ikke det, det er også det bare med at finde. Det kan godt være, at man har penge til at lease, men også bare det at finde, så man får fat i nogle ledige tider, er problemet. Nej, noget tyder på, at den har lidt højere omkostninger. Så er den mindre Anton sæder også. Lad os tage den bagfra. Det er nemmere, for du skal ikke sidde og scroll. Som er altså de fleste, de flyver til Dubai, og de fleste kender Dubai jo. Så de fleste store flyselskaber, de flyver til Dubai fra hele verden jo. Plus er der også garanteret en eller anden særling i Dubai, som har en eller anden kæmpe flyfirma også. Nej, så sømmeren er kun et år gammel, så når der er gået et halvt år mere, et år mere, så er der. Så de vokser, de der mærkelige flyfirmaer, for de der særlinge er vokset endnu større. Så der er endnu flere, der er opgivet at spille, fordi de går i konkurs. Nej, fordi de der særlinge der, de sidder og laver mikromanagement, sådan at direkte rettet mod de forskellige ruter og sådan noget. Jeg spiller ikke mod nogen af de andre. Jeg prøver ikke på at ødelægge nogen af de andres flyselskab. Jeg prøver at opbygge mit eget. Jeg er ikke engang, jeg ved ikke engang, hvor de tager priser. Man kan gå ind og analysere ruten. Jeg har ikke været inde og kigge, hvad jeg tager priser. Men så tager nogle priser, som jeg får overskud. Så det er noget at gøre med hvilken service og hvad lønningerne har så. Nej, fordi hvis de har overskud og brændte ruter, jamen skal du så bruge det overskud til at ukonkurrere mig for eksempel på Daily Mumbai, så kan du så dumpe prisen på Daily Mumbai en periode på mange uger, indtil simpelthen jeg opgiver. Det er sådan noget, de kan gøre, så bruger de overskud, og de andre så bruger. Og så når jeg er opgivet og får ud, jamen, så sætter de bare prisen op igen jo.
det er jo sådan, nogle ting, de kan gøre med mange penge, jo. Så jeg skal bare retur. Men det er ikke bare sådan lige til. Man kan godt stadigvæk, men altså, det bliver sværere, som dagene og ugerne går. Så det er så Dubai nu. Hvor ser en departure. Okay, Dubai, Dubai, det er så ikke Delhi. Det er Dubai. Dubai departure. Der er så grønt, grønt i Delhi nu. Der er jo noget der. Lad os skynde os at tage den. Så lad os beholde den så. Så må vi lige finde ud af, hvad der er. Det er altså ikke sikkert, at den Genos giver helt overskud, fordi problemet er, at jeg har en masse andre fly. Jeg kan ikke bare hæve prisen 20% på den her Airbus. Så er der noget, der tyder på, at den er lidt dyrere at bruge. Så lad os lade være med, vi skal ikke have flere af dem, så. Vi skal ikke have flere af dem lige nu. Så skal jeg nogle flere af de der Embraer skifte nogle af de der fucker. Så det skal vi ikke i dag, fordi vi skal betale 5 millioner i morgen. Og kan lige sådan nogle der, der er 5, under 10 år gamle. Der er ikke der til en god pris. 9 millioner. Med helt næsten en ny. Så den er været god. Så vi synes, vi skal vente, fordi vi skal tale en masse penge i morgen. Så vi skal ikke have flere af de der Airbus. Fordi jeg tror, det er dyre. Dyre fly. De er også endnu mere, de er 35 år gamle, jo. Over 30 år gamle, ja. Så har jeg glemt at sætte kabine i. Det havde jeg. Så må lige se, hvad der sker med dem. Så skal man til at fyre dem igen og alt muligt. Så skal ikke have flere af dem. Fordi jeg har en mistanke om, at det er dyre flydrift, eller dyre bedre, det er bedre fly. Der er ikke der 11 år gammel til 1,1 million. Så gosh, for fattig snor. Men der er også det med spørgsmål, om jeg bare skal have 20, der bare ligger og flyver rundt. Mellem Delhi, Mumbai og